Her er et forsøg på at illustrere maskhåndtering. Den her lille kasse er mask, der kommer ind i container, palletank ind på fabrikken. Den bliver sat i en vippeanordning her. Man vipper op i karret her, ned med pallen og væk med den. Det store silokør her er en snegl her og en snegl her, som går ind i skruepressen. Når man skal køre fra skruepress eller fra op til skruepressen, så vippes den her, så der er en vinkel på 45 grader. Og så kører sneglen ellers op i skruepressen, og så bliver det afvandet den vej. Så er man ude over alle problemerne med højden.